Ja! Vi forhandler med ham. Eller vil du helst, at vi går ud og jagter ham Jeg med kan våben? simpelthen ikke forstå, hvad I vil have Nej, ud af ham. Han men har jo ikke frygt. flade. Nu har vi fjernet ham, nu stikker du os det nu. Nej, jeg kan stadigvæk se ham. Okay. Du spiller Kom så lidt om. Nej, nu snakker jeg lige. Du spiller Square P, og du er 4P, ikke? Skal du bare se, hvad Hallo. er? Din lortekælling. Du er en gammel, fed fucking lortedame. Fuck dig. Nej, Tingman, han ryger ned. Der er nogen derovre. Nej, Er der nogen, der bliver ved gidsler noget? Prøv at styr på det, gutter. Hugo skal nok melde op, hvis der er noget fra dem. jeg er død. Vil du gerne med, eller vil du gerne med? Ja, hvis jeg må komme ind af den her fucking lorteby. Må den her by fucking dø i et hul, altså. Hop ind nu, Den er hop værre ind end nu. pik. Hop ind nu. Man kan ikke engang fucking gøre noget herinde. Gå over i den anden side, der sidder en der. Gå over i den anden side, Krumse. Welcome to the rice fields, motherfucker. Godmorgen! Er du derude, eller hvad, mand? Har du været derude? Jeg var kraftedeme, jeg har det godt derude, mand. Godmorgen for fanden, mand. Op på fucking dummerne! Igen! Glemt de er faktisk ikke 25, det er 35, jeg er. Undskyld. Ej, det kan jeg ikke. Ja. Ja, men ja. Det er afsluttet. Du må ikke have en Hvorfor? Hvorfor? Vi skal ikke have Må det komme blokken, kom. Ja, hallo? Ja, hallo, det er Tobias' mor. Hej. Hej. Hvorfor hedder din søn Topper på Discord? Shabab, husk at lade være med at pakke Hvorfor op hedder og du alt det der Topper på med Discord? 2 sekunder, jeg står lige og taler. Det er fordi, det er hans kælenavn. Er det Vi hans kalder ham kælenavn? Topper. Okay, så han hedder Tobias? Ja. Hvad måned har han fødselsdag i? Han har fødselsdag den 21. februar. Fuck, altså. Umuligt, han er. Ja, han er 18 år. Satan. Han bliver snart 19. Har han kørekort? Det har han forhåbentlig i morgen. I morgen? Ja. Jeg slår det ikke, bror. Jeg slår dem ikke, bror. Bobby, du er så varm, bror. Ela se arruma pra sair pro baile e não depende de ninguém pra nada. Já fez a unha e tá no mó style, o necessário na bolsa da Prada. Só que a licor não fala de pare, isso não costuma. Okay. Du kan være så stille bagefter.